Hej, velkommen. I dag vil vi gerne forklare om, hvordan man kommer med i Ung Kolding Rød. Man skal have en alder, der er imellem 13 til 18 år gammel. Du skal være med i det lokale klubråd, hvor du så skal kontakte din klubmedarbejder for at komme med ind i et klubråd. Og det vi så laver i Ung Kolding, det er, at vi lærer andre mennesker at kende, både fra forskellige dele af landet og fra forskellige dele i byen. Og så laver vi forskellige aktiviteter sammen, hvor vi prøver på at forbedre vores klubber og prøver på at finde ud af, hvordan vi kan gøre tingene bedre. Jamen, jeg er med i klubrådet, fordi at jeg kan lide at have indflydelse på de ting, vi laver i klubben. Og jeg er med til at planlægge nogle aktiviteter, vi skal lave i klubben eller om sommeren, når vi kommer ud på nogle forskellige aktiviteter og sådan noget. Jamen, jeg er med i klubrådet meget, fordi ligesom Malak, jeg godt kan lide at have indflydelse på tingene og ligesom være med til at bestemme, hvad der skal ske derude. Og ja, så synes jeg, da jeg først kom ind, så var det faktisk meget fint, at man fik så meget indflydelse. Hvis du synes, det lyder interessant, så kontakt din lokale klubmedarbejder. Vi håber at høre fra dig. Vi ses.